det her, hvad man skal gøre. Man skal vælge 2 eller 3 farver tit, og så jeg har lige puttet 3 dråber af lilla, og nu skal jeg putte 3 dråber af blå, og I kan se, at jeg har lavet en der. Så nu skal jeg 3 dråber af blå. Nu skal jeg bare lige ryste den. 1, 2, 3. Sådan, og nu 3 dråber af lyserød. Jeg plejer tit at gøre det med 2. Jeg gør det med 3, for jeg har lavet 2 på den der. Så nu laver jeg måske bare 2 dråber med den her. 1, 2, 3. Ja, måske 3. Og så hvad jeg skal gøre nu, er at jeg skal holde den her, dreje den, og dreje den forsigtigt her i. Wow, prøv at se de her 2 stearinlys.